Hej, det er Mads fra Komo her. Jeg vil lige give dig et par tips og tricks i forhold til lys, hvis du skal optage dig selv eller andre med en mobiltelefon eller et kamera for den sags skyld. Så skal du være opmærksom på lysets hårdhed og lysets farve, og lad mig lige påvise dig, hvad jeg mener. Fordi ude i vores gang, der har vi sådan nogle spotlys. De afgiver rigtig meget lys fra sådan en lille bitte kilde, og det giver sådan noget rigtig fæle skygger, både under øjnene og under hovedet her. Det ser ikke særlig godt ud. Ude i vores online afdeling, der er lyset, lyskilden den er lidt større, og derfor bliver lyset lidt blødere og lidt mere behageligt at se på. Udover lysets hårdhed, så skal du være opmærksom på lysets farve, fordi det varierer meget fra pære til pære, om lyset kommer indenfra eller om det kommer udefra, og det skal helst være den samme type lys, der rammer dig. Så det jeg egentlig godt kan lide at gøre, det er, at jeg slukker lyset, så finder jeg et vindue, og så bruger jeg det lys, der kommer derfra, fordi så har jeg den lækre ens farve herinde på lyset, og lyset det er dejligt blødt fra vinduet også. Og så kan man jo lade noget lys stående tændt i baggrunden, hvis man synes, det giver en lille smule. Det var egentlig bare det, jeg ville dele med jer, og jeg håber, I kan bruge det til noget.